Trainer nicht. Ja. Sie haben sicher Vorsprung, dass es gibt, oder? Sicher, wo der andere Digga nochmal ist. Ja, dann kann man zählen, nochmal hin, wie viele mit dem Pizza dabei haben mit dem Röhr. Da sieht man mal aus, dass die Pizza hier nicht war. Weil nun kann man das ja per se perfekt mit wirklich das Auto haben, der nicht wieder wie. Da kann man sich ja da hin, also die könnte ja da wie nur fahren.
pit en gang til. Ja, det ved jeg. Og der er kun et kvarter tilbage. Det var ikke fordi i bilen, men det var godt nok det. Nå, den måde. Jo, det var fint. Okay. Og han burde have clear, den siger der rimelig hurtigt forhåbentlig. Ja. Det er fedt, der er det dyrt. Hva? Det er fedt, der er det dyrt. Hvor langt er der tilbage? Vi ser. Hvor mange af jer får at blive det? Så det er 13, vi er imod. Og vi er på samme pit, eller de er pittet mere end os, eller hvad? Hvad? Er de pittet mere end os, eller vi er kommet? Nej, vi er på ungdomshøjde. Jamen så. Så skal vi bare ikke... Jeg ved ikke, om der er nogen, der har pittet færdigt. Nej, det... Men han skal ned.